I denne video vil jeg vise dig, hvordan du kan downloade EndNote fra bibliotekets hjemmeside. Du starter på forsiden, og ude i venstremenuen trykker du på Faciliteter. Så scroller du ned og trykker på Referenceværktøjer. Og under Referenceværktøjer trykker du på EndNote. Så kommer du ind på bibliotekets side om EndNote. Der står lidt om, hvad det er. Og ude i højre siden kan du se, om der er nogle aktuelle kurser. Og længere nede kan du så komme i gang med EndNote. Du kan downloade EndNote som studerende, eller downloade EndNote som ansat, hvis du er det. Hvis du klikker på studerende, så kommer du over på studerende.au.dk. Og her kan du så scrolle lidt ned. Og så er der her adgang til EndNote til Windows eller Mac. Du skal bruge dit AU-ID og dit password til mit AU. AU-ID'et er et AU og så et 6-cifret nummer. Det er ikke dit studienummer. Og hvis du kender dit AU-ID, så kan du gå ind på mit AU og finde det, der står på forsiden. Når du så klikker på linket, vil du blive bedt om at logge ind. Og når du har logget ind, kommer du videre til den her side, hvor du så kan se, hvad du kan downloade af programmer. Og det, du skal bruge, er EndNote fra Mac X8. Altså version 18, og så simpelthen bare klik og download.